Så jeg har jo med al det montering, jeg har haft og rejst land rundt, og det har været mange kilometer, og så mange kilometer med køkkenerne og så med musikken. Og i dag, der kører jeg næsten lige så mange kilometer, men med det her. Men jeg vidste jo ikke på det tidspunkt, hvad der var for herren. Han havde jo en mening med det her. Men det anede jeg jo ikke, da han sagde, jeg vil velsigne det her sted for dig. Og jeg anede jo ikke, hvad det var, han havde i tanken, men det har han jo så lagt på mit hjerte. Og jeg har jo haft en kommunikation, jeg har kunnet tale med ham. Jeg var med på en israelsk tur, hvor jeg blev døbt ned i Jordan, du ved, og da jeg kom op af det vand der, jamen der kunne jeg snakke med ham hele tiden og så igen, så det har været så spændende at kunne tale til vores far selv nu. Ja, han har lært mig mere. Når jeg står og maler, så har jeg den samme skive, som jeg har gjort hele tiden, og når den er på, jamen så er der hul igennem op til kommandobroen, og så står han og så står vi og kommunikerer sammen. Nu har jeg så en udstilling op i Brønderslev i øjeblikket. Der er det billede, som jeg vil have vist dig, men det kan jeg så af god grund ikke lade sig gøre. Jeg havde sådan et billede ned fra Genesarets Ø af, og lige i starten der, og jeg kunne ikke få det til at lykkes, og det blev til noget forfærdeligt noget. Så siger jeg til herren, skal jeg smide det ud? Skal jeg brænde det, eller hvad skal jeg gøre ved det? Nej, sagde han, så du skal gå ind og gøre det færdigt. Og så viste han mig lige, hvordan det skulle være. Så det har været en dejlig maleri for mig. Men ellers har det jo været så mange spændende ting. Jeg har sådan, når folk de kommer herind, og vi sidder og får en kop kaffe ved det her bord, så er der mange, der har sat og kigget sig rundt. Og nogen har det ligesom dem, Anne Linde, hun synger om, at der er noget, der sidder på tværs i mit indre univers. Og inden vi er færdige med kaffen, så er det hele faldet på plads for den. Jeg havde en svoger, han lever så ikke mere. Men du kan se, nu står der 1970 på den her. Og han havde et autolakkeri, og så malede han frysere for Caravel frysere i Viborg. Og så var der en masse af de her låg. Bare der var en lille bul i kanten, eller hvad der nu kunne være. Det var små ting, men de fejlede ingenting. Og så havde han jo en masse slatter. Når han stod og malede biler, så var der altid sådan lige en tjert i en krog tilbage, du ved. Og så stod jeg tænkte, det der, det kan vi få noget ud af. Og der kan du se, de lå jo altså ned, og de var malet hvide. Og så gav jeg dem noget af det der maling, og så kørte jeg med den her brede spartel. Og det havde jeg meget succes med. Og direktøren, han fik på Caravel, han fik selv en af dem også, og han var også duperet af de der malerier. Så da jeg kom i gang, og herren sendte mig i gang med at skulle male det der, så var jeg klar over, det der med den spartel der, det er sådan, det skal være. Vi skal ikke stå med en lille pensel eller sådan noget, som mændte det. Det er den spartel der, det giver altså en speciel virkning. Så den spartel der, den har fulgt mig hele vejen. Det her, det er verdens mest mærkeligste galleri, fordi det... Jeg har stort set ikke noget med det at gøre. Jeg har lagt det over til herren. Det er herrens butik, det her. Og det er ham, der bestemmer fart, og det er ham, der fortæller mig, hvordan det skal se ud. Og jeg kan ikke sælge noget som helst, hvis ikke herren han sender kunderne til mig. Og det gør han. Det er så fantastisk, fordi jeg blev så benovet, da jeg stod i det der. Jeg kunne jo se, at det han gjorde ved mig dengang, jeg var fuldstændig færdig med mig selv. Jeg kunne ikke. Jeg havde bygget det her op, fordi det skulle være vores drøm, og det skulle være vores fremtid, at vi skulle leve af den butik herude. Og så lige pludselig, så lå det bare i ruiner. Jeg kunne ikke gøre noget for, som helst færdigt, og kreditorerne de var ved at feje mig af banen. Men derude, når du er fuldstændig færdig med dig selv, så står herren der.
Og så var jeg jo, hvad hedder det, jeg var jo benovet, og jeg var flov, men jeg var også utroligt taknemmelig, fordi det han har gjort for mig, det var der ikke nogen mennesker på denne jord, der kunne gøre. Og jeg var klar over, det der skete der, det kom fra himlen af, og jeg kendte ham ikke, så det skulle jeg altså til at lære. Og så jeg har jeg været i gang med at studere min bibel og snakke med ham og være sammen med nogle rigtig dygtige bibelfolk, der ved, hvad der er, der foregår. Så det har været en lang spændende rejse, skal jeg helt så sige. Jeg kan fortælle, det er samtidig, at jeg har haft nogle udgifter. Lige pludselig så stod jeg med en plæneklipper, der ikke kunne mere, og så stod jeg med en køleskab, der stod af, og så stod jeg med en komfur, der stod af, og jeg havde bare ikke pengene til. Så siger jeg til ham, hvad nu? Så ringer der en dame over fra København af. Hun har fået at vide, at hun skulle åbne hendes hjem, og der skulle være sådan en kristen sammenhæng, en gruppe derovre, og så skulle der noget kristen kunst på væggen. Og så har hun været inde og set på min hjemmeside, så købte hun lige, så var mine regninger betalt. Og sådan er det hver eneste gang. Og det her, det er så fantastisk, at jeg kom til at læse for et stykke tid siden om i Mosebøgerne, hvordan Herren han gik sammen med sit folk, du ved, og de fik det, de skulle have at leve af hver eneste dag. Han sørger for dem, og han sørger også for os. Vi ved det bare ikke, vi kender ham ikke. Og det er det, jeg... Nu sætter vi og laver sådan nogle optagelser som det her, og dem har vi efterhånden lavet mange af. Men det er det, der er min mission i. Altså, jeg er bare en ganske almindelig gammel håndværksmester, der blev 61 år, inden jeg fandt ud af noget som helst. Men det, jeg har fået ned her, jeg vil garantere for, det kan andre også få, hvis de vil have det. Og det er først, når vi begynder at rigtig få fat i Herren selv, at livet det bliver spændende. For det, han har at tilbyde, det er himmelstort. Vi fatter det slet ikke, før vi står i det. Men han vil... Du kan se, hvor meget han har givet mig på 11 år, og jeg vidste ingenting. Det i sig selv, det er jo himmelstort. Det er samtidig, jeg kniver mig i armen og siger, er det Jeppe i baronens seng, det her, eller hvad er det? Men den er altså god nok. Det er den. Den der, den har jeg sat på Facebook, og med en tekst, der her salme 23. Altså fra Salmens bog, det er ikke salmebogen, men jeg har lagt den på, og så jeg hviler på grønne enge her teksten. Og da der så åbner min computer dagen efter om morgenen, så står den alle øverst, og så siger den, nå, hvad sker der her? Så er det en ven, jeg har over i Australien, også en kunstner,
Og hun oplever, at hun har en frossen skulder, og hun kunne ikke løfte højre arm. Og så ser hun og kigger på det der billede i 10 minutter, eller hvad det er. Og så er hun lige pludselig helbredt. Så nå, det var da godt nok fantastisk. Så går der 10-20 sekunder, så dukker der en mand op fra British Columbia. Og han har oplevet det samme. Han havde kol, og han havde dårlige lunger og kunne ikke trække vejret. Han var også lige pludselig totalt helbredt. Så der er power i sagerne, men jeg kan så ikke forstå, at den der, den synes jeg så ikke, det er en af dem, der er mest skruet i, men det har jo ikke noget med mig at gøre. Det er jo Herren, og det er Helligånden, der sørger for den slags ting. Så mine billeder, det er stort set så det samme som at bede for folk. Vi skal gøre det, vi skal gøre, og så overlade resten til Herren. Og nu kom jeg så ind på, at jeg har jo en forbønstelefon også, hvor jeg beder for syge mennesker. Nu står jeg ikke og fortæller en 100 forskellige historier, for det, så blev vi aldrig færdig. Men jeg har sådan tre historier, som jeg bruger. For resten, det skal folk nok selv, det skal de nok selv fortælle. Jeg havde en dame, som ringer og sagde tak. Hun har fået konstateret brystkræft, og hun skulle ind og operere, så hun ringer en fredag. Og så siger hun, at jeg skal ind og opereres på tirsdag. Vil du bede for, at den operation den går godt? Så siger jeg, nej, det vil jeg da ikke. Så vil du ikke, så hun bliver helt skuffet. Så siger jeg, nej, det er ikke sådan nogle bønder, vi beder her. Vi beder om, at når du kommer ind på sygehuset, så er du totalt helbredt. Og så kan du tage hjem igen. Og sådan blev det, sagde hun. Sådan blev det. Og jeg har haft hundredvis af samme slags historier. Folk, der er blevet helbredt fra kræften. Samtidig er de helt igennem hele systemet, og nu står de med en sal i hånden. Nu går du hjem og ny de sidste par måneder. Nu kan vi ikke gøre mere for dig. Så siger jeg, at jeg kender en anden overlæge. Skulle vi lige snakke med ham? Og så frikender han dem. Folk kommer op og kørestol og ting og sager. Så det er en mægtig herre, vi har. Det er kun vores lille tro og fantasi, der spiller også et pus, vi ikke altid kan være med. Men Herren, han er altid klar, og du kan møde ham. Hvornår det skal være 24 timer i døgn. Så min mobiltelefon på min forbøn, telefon, den står altid i standby. Det er ikke en fast kontortid fra 10 til 12, så når folk lige kan ringe, når de har behov for det. Og jeg har folk på den anden side af kloden, som ringer. Jeg har en dame over i Californien, hun har sådan en migræne, så hun kunne være høre eller se, og kom ikke på arbejde. Så siger jeg til hende, jeg skal bede for dig, derude, så ser vi, hvad der sker. 20 minutter efter, så ringer hun og sagde, at det hele lever totalt væk. Jeg havde en dame oppe i Norge, og hun skrev, hun skulle ind til kontrol ind på sygehuset. Og så skrev jeg til hende på chatten, så siger jeg, hvad er du syg, min ven? Og så kom der en smørbrød selv, jeg har aldrig set den selv så langt. Jeg tænkte, det kan da ikke passe en mand. En dame kan da ikke fejle sig mig. Her kan vi fjerne et par stykker af det der, så vil det bare være fint. Der gik et par dage, derved, så fik jeg en mail fra ham på teaterne, en meddelelse fra teaterne. Total helbredt for hele baduljen. Sådan. Ja, altså det var begrænset for mig, jeg fik fotograferet den af, men jeg kan jo huske, hvordan det er. Og på, nu på internettet, der kan man jo hente alverdens billeder dernede fra, så det er ligesom at være der igen. Men der er jo heller ikke så mange, der ved, hvorfor er der sådan ballade i Israel, og hvordan hænger det sammen, og hvad har det med os at gøre? Men der skal vi forstå, at Israel, det er Guds land. Det er ham, der står for linjeførelsen dernede, så dem skal man ikke, det skal man ikke pille ved, så det er altså ikke godt. Men
Det er også en meget spændende del af projektet, at vi støtter Israel, fordi det er Guds folk. Men det er der heller ikke så mange, der ved. Ja, jeg støtter dem jo alt det, jeg kan, og med opbakning. Og nu er jeg så kommet på Facebook. Og jeg har jo over 400 venner og fra alle ender af verden. Og jeg har kampsoldater i den israelske her på min Facebook også. Så der kan man altså få at vide, hvad der foregår, det er helt sikkert. Og de er så lykkelige for, at der er nogen, der står med dem, og der er nogen, der beder for dem. Det har de brug for. Fordi de ved godt, hvad der venter dernede. Det var sjovt, om vi var nogle flere, der vidste lidt om det. Men desværre bliver det ikke fortalt. Men vi nærmer os. Nej, det mener jeg altså ikke. Hvis vi selv vil have med ham at gøre, og han er altid klar. Det er kun vores tro, der er for lille, og vores fantasi. Men han er altid klar. Og jeg siger, at alle de her små skrifter der, som der er i Bibelen, du ved, jamen, hvis vi vil leve, som det står, som Jesus han viste os, det er trapper og trin til himlen alt sammen. Det er det. Og det er en fantastisk dimension at komme ind i. Så min bedrøvelse, det er bare, at vi ved ikke, vi kender ikke, hvad der er Guds plan for os. Vi ved ikke, at mange aner slet ikke, han er til. De har slet ingen tro på ham, fordi de har aldrig mødt ham, og han bliver heller ikke forkyndt. Det er det, jeg synes, der er det mest bedrøvelige, at kirken svigter og fortæller ikke folk, hvordan vi kunne få. For hvis vi kender mennesker, hvordan det er, vi står i, jamen, så fik mennesker altså en helt anden gang på jorden, hvis de kendte ham, og hvis de vidste, hvilken ressource det er. Vi kan gøre os så mange tanker, og vi kan have så mange idéer. Så. Men altså, hvis vi ikke får nogen ovenfra, så kan de altså ikke bruges til ret vej. Det er ham, der får dig til at lykkes. Så hvis du kan bruge noget af det, så er det dit. Sådan er det. Men det er en fantastisk dimension. Hvis man kender lidt til sin bibel, så får man mere ud af den. Fordi der er skrifter, der passer til dem og sådan noget. For eksempel den, du har lige bagved dig der, den her salme 121. Jeg løfter mit blik mod bjergene derfra, hvor hjælpen kommer. Og den her, det er i Getsemane have, hvor Jesus han beder til sin far, hvis det er muligt, så lad den kop gå forbi. Men det gjorde den så ikke. Så der kan du se, når jeg har lygte mændene, de er begyndt at komme og dukke op. Og nu skal han arresteres. Så. Og den der op, der står han jo op ved Pilatus. Der har han fået dommen. Nu er det afgang til Golgata. Og den, du har derovre, det er den syvende basun. Den har også sådan en sjov historie, fordi jeg havde malet baggrunden om at korset, men englen, hun var ikke på. Og jeg kunne godt lide baggrunden, og jeg synes, det var flot, men jeg kunne godt se, der manglede altså noget. Så en dag, hvor jeg svingede benene ud af sengen en morgen, derved, så jeg lige hende der. Og så vidste jeg, at det var hende, der skulle være der. Så får jeg masser af inspiration dernedfra. Så kan du se, så har jeg mange fra Israel af. Ja, når der er folk fra Israel heroppe og taler om Israel og sådan noget, så har jeg tit lavet udstillinger. Så det har også været spændende. Så det er den dimension, som man
en gammel tømmermester, som, som har oplevet så meget, og jeg kendte intet til ham for 11 år siden. Og hvis der var nogen, der havde sagt til mig, at du skal, nu står du og snakker om, hvor her og står på en ølkasse rundt omkring, eller en prædikestol og taler, så har der nogen, der har sagt til det til mig så for 10-12 år siden, så har jeg sagt, det det hårde vand, I bruger, det er ikke godt for hjernecellerne. Men så meget kan Herren flytte tingene. Og det er en dimension, som jeg synes, jeg ved det, at mine billeder, det er, de gør noget ved mennesker, men ikke på grund af mig, på grund af ham her. Han, vores far, han kan det der. Hvis vi vil sige ja tak til hele barken, så kan vi få, hvad vi vil have. Og vi får en helt anden gang på jorden. Jeg kan jo bare se, når jeg er ude til andre gøremål og ser en hel masse mennesker, der er samlet, ældre mennesker som mig selv, jamen, gardiner de ruller ned, og der er ikke spor lys i pæren nogen steder. De har det så skidt. Og de aller værste, jamen, jeg kan simpelthen ikke lade være med at gå hen og sige til dem, hvordan har du det? Ja, men det er ikke ret godt. Så siger jeg, skal vi så lige, må jeg bede en bøn for dig, så ser vi, hvad der sker. Totalt forandret. Jeg kan ikke lade det være, men det er så fantastisk. Og nu kan du se, nu bygger vi den ene store, kæmpe sygehus til den ene milliard efter den anden. Men hvad fylder vi i dem? Tomhed. Her i hen over sommeren, der har jeg haft en 10-15 damer, ældre damer, som sidder ned i en stor, sort kælder og kan ikke se ovenud, og de er så fortvivlet og kan ikke få hverdagen til at fungere og er så tynget og besværligt. Og den første gang, de ringer, det tager 3 kvarter, inden de er færdige med at læse alt det her, de har i rygsækken. Når de så får det hele læsset af, så kan jeg bede for dem. Og så sender jeg en par skrifter der med dem hjem. Så går der en uge eller 14 dage, så ringer de og siger, nu er det hele i orden, nu har Herren givet os et helt andet liv. Tusind tak. Det er fantastisk, at en kristen mand giver os at høre på en gammel kone med sommer i brok. Det har de aldrig oplevet før. Men når de får det hele tømt af, jeg ser og lytter til dem lige så lang tid, de har, indtil de er kommet af med det hele. Og når de er kommet af med det hele, så kan Herren komme til. Og så får de en helt anden gang på jorden. Så jeg vil sige til alle dem, der går og har det skidt, tag imod det her, han har til jer, for det er livsforvaltende, det giver en anden liv, som I slet ikke kendte. Og se at få det gjort, inden det er for sent, for vi nærmer os afslutningen. Jesus kommer snart, og det er der heller ikke så mange, der ved. Men det er det, der ligger i kortene. Det har vi så ikke tid til at snakke så forfærdeligt meget om i dag, men nu kan vi se, om vi skal gøre det en anden gang. Men det her, det er så, hvad mit liv det her det handler om. Og mit liv, det starter 4:30 om morgenen. Fra den gang, vi havde vognhunde, de vågnede altid 4:30 om morgenen, og så skulle de ned og tisse, og så skulle de have deres morgenmad, og så kunne de godt gå op igen, og så havde vi det. Så sådan nogle dyr, de bliver hurtigt til en klok, du kan stille ud, og efter dem, deres vaner, det er de samme hver dag. Og nu har jeg fået den der, jeg er også vågen hver morgen 4:30, og så er jeg nede og hilser på mine Facebook-venner, dem om på den anden side af kloden, de skal så i seng på det tidspunkt. Men så hilser vi på dem og beder for dem, hvis de har brug for det. Men vi er sådan en klub, der hænger sammen og har det så skønt. Og det er altså nogen, der er fremme i skoen og vil noget med Herren. Så jeg kunne ønske, at vi havde nogle flere af de mennesker, der virkelig vil ham, for det er altså noget, der flytter noget. Og der får vi snakke tingene igennem og kommer vi
hele kloden rundt. Det er så fantastisk. Det er så fantastisk. Det kunne jeg godt ønske. Der var, vi kunne få udvidet det der. Thank you.